Når ballonen først har opnået en temperatur, der er lig eller større end T-min, er det dog ikke slut der. Det skyldes, at ballonen ikke er et lukket system med hensyn til energi, det vil sige, at den har et varmetab. Det gælder altså derfor om ikke kun at konstruere en brænder, der kan opnå minimumstemperaturen, men også om at konstruere en, der kan vedligeholde den, afhængigt af om der forvarmes med, f.eks. ukrudtsbrænder. Der er 3 måder, hvorpå varme kan spredes: konduktion, konvektion og radiation. Konduktionen er den direkte berøring, hvilket ses hos faste objekter. Konduktionen er stort set ikke relevant, da den først kræver, at et luftmolekyle inden i ballonen rammer selve ballonen, og så derefter, at et luftmolekyle udefra berører omtrent samme område. Dette sker dog i praksis relativt sjældent, da atmosfærisk luft er en gas med lav densitet. Konvektionen er flytningen af det varme stof, hvilket ses hos væsker og gasser. Konvektionen er noget mere relevant end konduktionen. Det skyldes, at der efterhånden som ballonen varmes op, presses varm luft ud af bunden. Denne vil være koldere end den varmeste luft i ballonen, hvorfor turbulensen efterhånden vil placere den nederst. Den vil dog så stadig være varmere end den omkringliggende atmosfæriske luft, hvorfor dette giver et varmetab. Den sidste, radiationen eller strålingen, er langt den mest relevante og ses hos alle former af stoffer. Den forekommer hos alle molekyler, der har en temperatur over det absolutte nulpunkt, og afhænger af objektets relative temperatur i forhold til omgivelserne. Den er altså meget relevant, da hele ballonen udsender varmestråling, der så kun kan bevæge sig til koldere områder, områder med lavere energiniveauer, hvilket så er termodynamikkens første lov. Strålingsenergien dannes ved, at atomernes kinetiske energi, som jo var det temperatur rent faktisk målte, konverteres til stråling. Det sker ved, at noget energi absorberes af atomerne. Denne energi bruges af elektronerne, der kommer i en såkaldt exciteret tilstand. Elektronerne foretager et kvantespring, hvilket kan illustreres ved, at de springer ud i en af de ydre skaller. Dette varer ikke længe, og de falder hurtigt tilbage mod kernen igen, da det kræver mindre energi for dem at opholde sig her. Den overskydende energi, som bliver absorberet af atomet, udsendes så som elektromagnetisk stråling, hvilket kan være både gamma, røntgen og lys, men som i dette tilfælde er varmestråling. Denne varmestråling kan så igen senere absorberes af et andet objekt, hvis molekyler så får kraftigere vibrationer. Øverst kan der ses i alt 3 formler. Disse bruges til at udregne den udadgående stråling. Man kan også bruges til at beregne, hvor stor en effekt ens brænder skal kunne levere for at kompensere for denne. Den første formel er P brænder er lig med P ud minus P ind, hvor P brænder er den effekt brænder skal have, og P ud er varmestrålingen inde fra ballonen. P ind er varmestrålingen udefra, men denne kan faktisk ikke komme ind i ballonen, da energi, blandt andet varme, ikke kan gå fra et lavere stadie af energi til et højere, igen termodynamikkens første lov. Varmestrålingen er dog her på elektromagnetisk form, og elektromagnetisk stråling er på bølgeform. Bølger har en række karakteristika, men 2 af dem er, at de kan ophæve andre bølger, hvis de er inverse, og den anden er, at de kan brydes. Via dette kan strålingen fra omgivelserne altså hjælpe med at holde temperaturen. Den næste formel til højre er så et omskrevet udtryk for den samme formel. Det første led i formlen er sigma, hvilket er et græsk bogstav, og det kan ses i toppen af blokken her, og repræsenterer Stefan Boltzmanns konstant, som har værdien 5,67 gange 10 minus 8 watt per kvadratmeter gange Kelvin i fjerde. Enheden her ser grotesk ud, men den er opstillet sådan, så hele udregningen af strålingen går op. Det næste led er så overfladearealet af ballonen. Den sidste del er parentesen med temperaturen inde i ballonen.
Her kan det være en god idé at anvende minimumstemperaturen, og men med noget kompensation for en sikkerheds skyld, samt temperaturen af den omgivende atmosfære. Som før nævnt er konstantens rolle at få hele ligningen til at gå op, men wattene er essentielle, da ligningen ellers ikke bliver korrekt. Stråling er nemlig en mere kontinuerlig energikilde, der bedst måles i energi per tid, frem for samlet mængde energi. Ledet med overfladearealet kommer fra, at strålingen kommer fra stoffernes overflade. Temperaturforskellen kommer så ind igen på grund af termodynamikkens første lov. Jo større temperaturforskel der er, antagende at ballonen er det varmeste, jo nemmere er det for strålingen at komme fra ballonen og ud i den omgivende atmosfære. Faktisk indgår der endnu et led i formlen, det græske epsilon, der står for emissiviteten. Dette er en funktion af bølgelængden samt en koefficient for, hvor meget stråling der kommer fra et bestemt materiale. Den udledes dog fra denne udregning. Dette skyldes, at den ikke kendes for gassen inde i ballonen. Der er en blanding af nitrogen, oxygen, argon, kuldioxid osv., der er af ukendte kvantiteter. Det kan desuden variere kraftigt fra stof til stof. Yderligere afhænger den også af frekvensen af atomerne, der selv i enden afhænger af temperaturen. Det betyder så også, at strålingen ikke er konstant hele vejen igennem, men dog nogenlunde, hvis brændstoffet afbrændes stabilt. Dette bliver dog ikke tilfældet, da der er en del andre faktorer, der også kan påvirke temperaturen. Og stråling er en følsom enhed, da den anvender temperaturen i fjerde potens.